Hej. Som du nok ved, så er der rigtig mange ting i mit liv, der virkelig har været en kamp. Og ja, jeg synes måske også stadigvæk, at der er mange ting, der virkelig er en kamp. Jeg oplever tit, at folk siger til mig, hvorfor bliver du ved med at kæmpe sådan? Og det gør jeg, fordi det, jeg kæmper allermest med lige nu, er nok også noget af det, jeg synes er det aller, allervigtigste, jeg nogensinde har gjort. Det, jeg kæmper sådan med, er at få min historie ud. Jeg har jo gået i over 40 år og skjult, hvem jeg var. Og jeg synes, jeg har en fuldstændig gennemsnitlig intelligens. Så jeg tænker, der må godt nok være mange andre end mig, der heller ikke lige helt har forstået sagen sammenhæng, at øh, det er en god idé at fortælle om, hvad man har oplevet, for vi kan spejle os i hinanden, for det er det, der giver indsigten. Se, det synes jeg er vigtigt, og det synes jeg er værd at kæmpe for. Hvad synes du egentlig? Jeg synes, at det er så vigtigt, at jeg også nu er begyndt at forme nogle redskaber, som så mange har spurgt mig efter. Og jeg oplever også, når jeg er ude og holde alle de her foredrag igennem i flere år nu, at folk de spørger mig efter redskaberne, men ikke under foredragene, som jo er det. Og det er steder, jeg får min historie mest ud men det er mere sådan bagefter i det skjulte, hvis de overhovedet tør at spørge om det. Og det synes jeg er smadret lidt, fordi der skal i grunden så lidt til, før vi kan gøre en kæmpe forskel for hinanden. Jeg vil så gerne have det her ud. Jeg vil så gerne have min redskab ud. Derfor håber jeg virkelig, at du vil dele min video her, eller dele hvad der ellers kommer min opslag, for vi skal altså bare have flere til at komme til min fordrag. vi skal have flere til at vide, hvor de kan finde redskaber, men allervigtigst, vi skal have flere til at forstå, at der ikke er noget at skjule sig over. At det er okay at fortælle alt det, man har oplevet. Det er jo egentlig gode ting med alt det, jeg har oplevet. Det er, at jeg har oplevet så mange forskellige ting, at jeg slet ikke blev chokeret over at høre noget mere efterhånden, og heller ikke over at få spørgsmål. Så det vil jeg gerne dyrke. Og derfor er jeg også ved at udgive de her forskellige redskabspublikationer med helt konkrete, nemme, trinvise redskaber til dig og til dine, så vi sammen kan gøre en forskel, så vi skal gå rundt og kæmpe sådan alene. Vil du hjælpe mig? Det håber jeg inderligt, du vil.